Og vi kører! Jeg hører musik, jo. Så for helvede! Hvad fanden skal det ske, tænker man så? Pisse sjov. ABC, ja. Ej, hvorfor? Det er jo virkelig hårdt, det er gang. Hvad satan er det, var? Klier. Og Bond er nok lige sådan en af dem der briser. Åh, for satan. Er du ude på at slå ihjel, eller hvad? Nu skal du... Farvel. Hvor du hils. Hej.